Så det her er så en negle-tutorial på de her negle. Det er bare regnbuer. På min tommeltot, der har jeg lavet bare sådan en. Altså man gør det på mange forskellige måder. Men ja, på min tommeltot, der har jeg bare sådan en regnbue på en negl. Og på de andre, der har jeg sådan at der sådan går sådan fra negl til negl. På min anden hånd, der har jeg bare sådan lidt random. Men ja, det er meget nemt. Jeg bruger en lyseblå neglelak. Eller jeg har isbil. Du skal bruge en lyseblå neglelak eller en mintgrøn. Jeg har brugt en mintgrøn, fordi jeg ikke har en lyseblå. Og så skal du bruge en sort og en hvid neglelak. Og rød, gul, orange, grøn og blå. Man kan også bruge lilla, hvis man har plads på sin negl. Ja, og så skal du bruge sådan en lille pensel nu. Og sådan en meget lille dotting tool. Og sådan en stor en. Så har man taget den her mintgrønne neglelak og så bare putter på. Ind med negl, bare et lag. Okay, nu har jeg så lavet omridsene af skyerne. Men jeg glemte at tænde mit kamera, da jeg gjorde det, så ja, men det gjorde jeg bare med den her. Sådan en tynd børste og noget sort neglelak, og så bare, ja, det. Så når det sorte, det så tager jeg så sådan en dotting tool, og så sådan en OK stor ende, og noget hvid neglelak, og så fylder jeg bare det her ud, så det bliver hvidt. Okay, nu begynder jeg så at lave selve regnbuen. Og jeg starter med rød. Og så tager jeg bare den her meget lille dotting ting. Så det går med rød. London, Americana, the persona, it's prima donna. I kick her mother to the kisser. Yeah, I'm crazy, I'm busy, I'm off the chain. You gotta love it, I can't express enough how bad I want it. Maybe one day I'll live there beyond the stars like a zenny. I got my cake up in here, put them diamonds in the air. You can hate this all you want, but we got this everywhere. Don't pay them, no, never mind. You just waste the time, baby. Watch it from the sideline while I rock the lie, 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 lie. While I rock the lie, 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 lie. While I rock the, you see the lights, see the Monday, super glamorous, fresh off the runway. Wanna be infamous, notorious, as directed according to us. Whiskey nights, yes, getting it in, blowing money fast, gets it again. Baby, one day I'll live there beyond. Håber du kunne lide videoen. Hej hej.